Hej alle sammen, velkommen til den her video. Jeg har prøvet at optage den 2 gange, eller 1 gang. Men jeg er hjemme hos min far, og der er den der lampe, der er det maleri, og der er den her sofa. Det kan godt være, jeg tager det derhjemme, men det er så ikke. Så det er det, jeg mine yndlings YouTuber. Det er lidt, ja, kommer nogle. Jeg linker dem i beskrivelsen. I kan ikke sådan trykke på, men det er meget, det skal jeg være på det lang tid. Så er der også, så der er også simpelthen også, at jeg håber, I vil abonnere. Nej, okay, det er simpelthen, at jeg håber, eller til morgen, der kommer en del 1 og del 2. Det er så, og jeg linker dem sådan i beskrivelsen. Nu skal jeg bare komme til min første YouTuber. Ding! Det er simpelthen min første YouTuber. Saki MC. Saki MC, han er simpelthen min yndlings YouTuber. Nu kommer jeg bare til den. Yndlings YouTuber. Min anden yndlings YouTuber. Eller det jeg godt kan lide for Saki, det er. Okay, det skal jeg ikke være. Det er sådan det. Okay, det var sådan meget, der tog det her med lille sidste. Der er ikke. Der er ingen. Det her, okay. Jeg bare bruge. Del det andet. Ja. Yeah. Kovates. Jeg siger ikke alle i den her. Kovates er min anden. Jeg siger sådan op til 5. Min tredje. Eller mine tredje. Ja, det er mine tredje. Det er Bobo Jeppe og 3 Gaming. Mine. Jeg håber, I har forstået det. Okay. Min første YouTuber, yndlings-YouTuber, det er Saki. Og så kommer Kovates, han er nummer 2. Tredje, det er Bobo Jeppe og 3 Gaming. De er sådan 2 der. Mine fjerde, det er Nufi Boy. Min femte, det er... det ved jeg ikke sådan helt. Jeg tror måske lidt, det er... Tudix, MC Kidbro Festab. Det er en af de, jeg tror... Jeg kan altid ændre det i en anden video. Jeg siger bare... Festaben. Jeg siger bare Festaben. Nej, det siger jeg ikke. Jo, nej.